Altså folkens, det er bare en lille, hvordan kan jeg kalde det? Hjælper! Der er en, der skyder. Den er nede. Ja, man, og jeg fik det fucking på video. Let me see what we got here. Okay. Ja. Den kunne vi faktisk godt lide på. Der. Og sådan en. Hvad det egentlig er. Der. Oh shit. Fik det fucking på video, man. Nej, fuck, hvad var han derinde? Men... Hvordan spawnede han ind? Nå ja. Ja. Jeg vil bare sige, at jeg skal nok lægge link i beskrivelsen, porten og sådan noget til, hvis I vil komme ind og spille med mig. Så det var bare det. Ses!